Det er os, der er her nu, som skal lave film. Det kan vi sagtens. Det er stramt, og vi er travlt, men det skal nok gå. Hold da kæft. Okay, kom så! Stressen bygger sig op. Der er meget panik på. Ikke lige så nemt, som vi troede. Hvis vi mister en dags optagelse, så mister vi i princippet hele filmen. Det blev så ungt, at jeg på kasser og nattes. Han var ingen tolk på nattes. Jeg har også helt opfunget. Spil videre, spil videre. Ej, det var altså koldt, det vand der. Men det her varmt tøj.